Huh? I said, he go away. Can't hear you, man. What's your deal, bro, man? This is the free country. We can go wherever we like, man. What the fuck, man? Vær klar. Ja. What the fuck do you guys want, man? This I always find my crack up here, man. Please let me through, man. Oh shit. Okay. Nak dem, Frank. Jeg har mega let liv. Jeg er nødt at få ham rimelig godt. Hvad fanden er min health kits, man? Han døde. Hvad med nummer 2? Vi skal op og plads. Han er også død, og der var en AK til mig der og et crowbar. Fik du nakket bomben fra den anden? Nej, han nåede selv at tage det. Der er nogen nedenunder, tror jeg. Der er lige kommet ud, eller var det dig, der lukkede døren? Det var mig, der lukkede døren. Okay. Jeg skal ud op.